dage her. Det er sådan, at natsværmerne kan være indikationer på klimaforandringer. De her maskiner her er specielt gavnlige over for børn med kræft, fordi de giver en ekstra skånsom behandling. Så håber vi på, at de resultater, vi kommer frem til, viser, at vi kan gøre forskningen mere præcis.